Cool Runner er Danmarks største og billigste posthus. Hvis du skal sende en pakke, så har vi en god nyhed til dig. Vi har samlet alle de store fragtselskaber og forhandlet os frem til markedets bedste priser. Vi kan garantere, at ingen er billigere end os. Og samtidig er det super nemt. Du køber din pakkelabel på coolrunner.dk, og du modtager den straks efter. Derefter kan du selv vælge, om du vil printe den eller skrive den i hånden. Med mere end 3200 ind- og udleveringssteder er vi Danmarks største posthus. Ingen er hverken billigere eller hurtigere end os. coolrunner.dk